Vågnet op, tiende for sen. Jeg vågnede først, og den var 7:15. Jeg styrtede ud til bilen og kørte op trang, som en eftersøgt og jagtede tyv. Jeg var næsten nået til tanken, da jeg gik i stå. Jeg var selvfølgelig kørt tør. Jeg havde glemt mine penge, så jeg måtte begå tyveri på tankens autotel. Hørte det en god dag, ja det jeg får en god dag. Der er intet, der kan vælge mig at finde en kanal. Intet, der kan få mig til at ære mig. Det blev en god dag. Og da jeg nåede ind på jobbet, stod jeg skoleret. Kom ind på chefens kontor. Hvor han faldede og svor. Jeg røg ud lige på stedet. Der var ikke et par dom. Jeg har selvfølgelig sagt op. Jeg ser som en gammel mælkekarton. En chance for at hælde. Det bliver en god dag. Ja, det er for en god dag. Der er intet, der kan finde mig. Det er en god dag. Intet, der kan få mig til at ære mig. For når godt man ser lidt lys på livet, og de chancer livet giver, er det ting, som man bliver givet som det nye. Det er sådan. Det er sådan. Og da jeg nåede hjem igen, stod min kuffer fra døren, og den var pakket med alt mit tøj. For min allerbedste ven har været ude med snøren. Han er fanden lavet halløj. På min kuffer lå et brev, som Solvar havde skrevet. Hun skrev, mit liv er for kort til alt dit lort. At jeg hader dig som pesten af bil. Hun har drevet, du skal ikke tænke på det. For morgen er bort, det blev en god dag. Ja, det er for en god dag. Yeah, boy.